De frivillige fritidsaktiviteter betyder rigtig meget for hele Horsens Kommune, men også selvfølgelig for den enkelte forening. Det har stor betydning, hvor mange frivillige man er i klubben, i forhold til, hvordan det også går med medlemmer og også økonomisk. Vi har meget fokus på det, både i sportssammenslutningen, men også her i Horsens Sommerklub, hvor jeg er, fordi vi kan slet ikke eksistere uden de frivillige. Det er svært. Det er svært for de frivillige og nogle gange at overskue det, fordi der er få af dem, og så skal de lave rigtig meget. Så det, som er vigtigt fremadrettet, tænker jeg, det er, at man får de frivillige til at have færre opgaver, men at man har flere frivillige. Og hvordan man så gør det, kan man sige, det ville jo, tænker jeg, måske jeg kunne vinde en pris eller et eller andet for, hvis det var, jeg kunne opfinde det. Men vi vil i hvert fald forsøge at se og have fokus på at få klædt bestyrelserne på til at få defineret noget mere, hvad det er for nogle opgaver, man har brug for at få løst i klubberne. Fordi i det samfund, vi har i dag, hvor alle jo har travlt og arbejder meget, har børn og har selv aktiv også heldigvis fysisk, der skal man altså vide, hvad det er for en opgave, man skal løse. Og ikke bare sådan, vil du være, og så er der ikke nogen overskrift på, hvad det er, man skal. Hvordan er brugernes holdning til idrætsforeningerne? Er det den gamle tanke om, at her er vi inde i et fællesskab, eller er det mere en vare, man køber, når man køber idræt? Altså jeg vil sige, at jeg synes, at der er sket en stor holdningsændring i forhold til det at være i en idrætsforening. Vi oplever rigtig mange, især i Horsens Håndboldklub, hvor jeg er, jo, som betaler en lidt dyr, eller et lidt dyrt kontingent, og så synes man ligesom, så skal man også have alle de ting, der nu er i det. Og det skal man jo selvfølgelig også, kan man sige. Men vi har brug for stadigvæk, om det hedder Horsens Håndboldklub, eller det hedder AC Horsens, eller alle de andre store klubber, så har alle jo brug for den her ånd, foreningslivet og ånden, der ligger, skal være i en forening, for at det bliver godt på sigt. Og der er der flere og flere forældre, som spørger, om de ikke heller må give noget mere i kontingent, end at skal passe en kafeterievagt, for eksempel. Og det er jo lige præcis det her med, at vi har brug for mange frivillige til at løse nogle små opgaver, og noget kan man ikke betale sig fra. Men det er jo et spørgsmål, som er spændende, også sådan lidt på højere niveau, synes jeg, i forhold til det her med, hvordan ser foreningslivet ud om 10 eller 20 år. Jeg er rigtig bange for, hvordan det ser ud. Jeg synes, det er rigtig svært at finde de her voksne, som skal til. Ja, vi kan det. Jeg kan det, fordi jeg er ansat til det. Men det er rigtig svært for de små foreninger at finde alle trænerne og alle de her frivillige. Og i den sidste ende, så kunne det gå rigtig galt, hvis det var, at man ikke får sat fokus på det nu. Jeg skal have en kommentar til spørgsmålet om bredden kontra eliten. Ja. Det er sådan, at bredde og eliteidræt er jo rigtig, rigtig vigtigt i alle sportsgrene. Hvis man ikke har en bredde, så får vi ingen dygtige spillere, altså ingen elite. Og hvis man ikke har eliten, ja, så tænker jeg heller ikke, at bredden kommer, fordi så er det også for kedeligt. Vi kan alle sammen godt lide at se eliten, om det så er AC Horsens, eller om det er svømning, eller hvad det er. Så kan vi også rigtig godt lide at se dem i fjernsyn. Internationale resultater, der er i dansk håndbold, for eksempel på herrelandsholdet, hvor de har gjort det rigtig, rigtig godt, har rigtig stor betydning i klubberne. Vi har haft en stor tilvækst af flere drenge her. Vi kunne godt bruge endnu flere. Men det har stor betydning, om det går godt på international plan. Og vi mærker det tydeligt, interessen for herrehåndbold, lidt i forhold til for nogle år siden, hvor det jo var damerne. Og vi har også haft rigtig meget fokus her i klubben på damerne, hvor vi nu rigtig gerne vil have fokus på begge. Vi synes, det er vigtigt, at der både er piger og drenge. Men helt sikkert. Jeg tænker også, hvis fodboldlandsholdet har succes, jamen så er der også lidt flere drenge, som måske tager fodboldstøvlerne på. Og det samme gør sig gældende selvfølgelig i håndbold og i de sportsgrene, som der jo bliver vist mest i fjernsynet. Sportssammenslutningen deltager i drøftelser om en ny idrætspolitik i Horsens Kommune. Her har Bettina Sparvat en vigtig kommentar. Tidligere har haft inden og ven i forhold til foreningen og hvordan den ser ud om 10 år.
Og der er jeg selvfølgelig også som foreningsmenneske nødt til at passe rigtig meget på foreningerne. Det er vigtigt for mig, at kommunens idrætspolitik ikke kun er baseret på alternativ idrætsgrene, som ikke er i foreningsregi, men mere sådan noget med, at man kan komme og gå til og fra, og man har ikke rigtig nogen bestyrelse, og man har ikke rigtig, men man laver nogle aktiviteter. Det er vigtigt for mig, at kommunen har fokus på, at foreningslivet er vigtigt. Det er nogle værdier, som vi 100% skal give videre til vores børn, og så de har det at gå op i de næste mange, mange år.